skal stå om morgenen foran spejlet, så skal vi kigge på os selv, og så skal vi sige, wow! Wow, hvor ser du godt ud! Wow, der er ikke nogen sjove nogen, jeg har fået hængende her. Men, wow, det er lækkert! Hold op, hvor det er lækkert! Jeg er ligeglad. Op over skulderen, ud i verden! Positiv tankegang, mine damer og herrer. Jeg er lige midt i en intro. Hej. Godt. Jeg synes lige, vi skal hylde vores vidunderlige, fantastiske verdenssirener. Lad os lige give dem en hånd, som tak for os. Jeg kan mærke, der er ved at ske noget bag mig. En ung mand, der er gået ind i en koncentrations... Mine damer og herrer, det handler om at være i noget. Jeg er til stede. Jeg tror, der er ved at blive varmet op til noget.
Jeg bliver nødt til at sige tusind tak. I er jo et projekt, der hører under Ressourcecenteret Ydre Nørrebro. Og du har jo de her drenge, som kommer ind fra gaden. Hvad er dine hovedtanker, når du får drengene ind? Hvad er det, du gerne vil med din Thai-boksforening? Jeg har fået dem væk fra gaden. Ja. Og så selvfølgelig ikke sige mere end det, der er. Og hvad er det, du lærer? Hvad for nogle værdier synes du, de skal lære også? Respekt og disciplin, og selvfølgelig, altså, vi ikke kun tager dem ud fra gaden, vi prøver også at få dem helt op sammen med verdens bedste thai-bokser. Og tak til Julia for at gøre en stor indsats for Danish Muay Thai, og tak til Anwar Hassouni derover for at give os det her hovedpind, som vi har. En rigtig god hovedpind. Tusind tak. Tak for hovedpind. Ja, mine damer og herrer. Jamen det der med at gøre en forskel, i virkeligheden, der skal så lidt til. Altså, jeg tager selv rundt og prøver at udvikle mig selv. Og noget, som jeg prøver at lære mig selv og mine børn.